Gensynsglæden var stor. Efter 2 års afholdenhed på grund af pandemien blev den tredje Belt Cup atter skudt i gang i 2022. En konkurrence mellem 3 af de bedste danske fodboldhold i Beltregionen og 3 af de bedste tyske hold fra regionen mellem Hamburg og Femern. Afviklet på Lohmühlestadion i Lübeck og med støtte fra en række kendte sponsorer. Forventningens glæde var tydelig hos de mange spillere. Vi ser frem til en dejlig turnering med hold i topklasse, og vi vil gøre en indsats for at opnå det bedst mulige resultat. Anledningen til at lancere Beltcupen er Hansebelt-forbindelsen i form af Femern Bælt-tunnelen, som er i færd med at blive bygget. For projektets initiativtager vil tunnelen frigøre et tid til uudnyttet potentiale for at styrke erhvervslivet og forbedre livskvaliteten. Lyt og husk! Femern Bælt er vejen frem, og Hansebelt tager stikket hjem. At bakke op om denne begivenhed med begejstring en gang om året, det er formålet med møderne mellem folk fra Danmark og Tyskland i forbindelse med Beltcupen. Jeg er begejstret for ideen med Hansebelt. Jeg er begejstret for, at vi har mulighed for at udvikle os i så godt fodslag med Danmark og skabe samarbejde og virkelig etablere en fremtidsregion. Det synes jeg er virkelig fedt. Som optakt til Beltcup-weekenden skal der i forbindelse med et erhvervsforum drøftes forskellige forhold omkring det dansk-tyske samarbejde. Forskellige perspektiver på innovation og bæredygtighed præger diskussionen mellem repræsentanter fra nordtyske handelskamre og erhvervsfolk fra Danmark. Jamen, der er ingen tvivl om, at bæredygtighed er, det er kommet for at blive. Simultantolkning sikrer, at alle uden problemer har mulighed for at forstå, hvad der bliver sagt. Klimaneutralitet og bæredygtighed er naturligvis nøgleordene. Og man kan faktisk godt tjene penge på bæredygtighed og innovation. Det skal virksomhederne huske på, så de kan være med til at bevare livskvaliteten heroppe nordpå. Som eksempel på et dansk-tysk samarbejde præsenteres et opstartprojekt iværksat af Lübeck Teknologicenter. Formålet med projektet er helt specifikt at støtte opstartvirksomheder, små og mellemstore virksomheder og læringssteder i projektområdet i forbindelse med grænseoverskridende aktiviteter. Anden samtale runde har emnet, hvad er forskellene på dansk og tysk mentalitet? Og hvad kan de to lande lære af hinanden? Jeg synes, det er genialt med den her det-skal-nok-gå-holdning, som danskerne har. De går simpelthen i gang. De går bare i gang. Og hvis der opdages fejl, jamen, så justerer man hen ad vejen. Men man gør det, mens man er i gang allerede. Den der doing-tanke, tror jeg, vi hernede stadig mangler for virkelig at komme videre. Debatdeltagere fra begge lande har gjort deres erfaringer med de forskellige mentaliteter gennem ophold i det respektive andet land. Udfordringen består i at identificere fælles værdier og bruge dem til noget i praksis. Lørdag middag. Holdene stiller op parvis til kampen. Beltcupen er i fuld gang. Spændingen stiger. Og tilhængerne er fuld af entusiasme fra første øjeblik. Jamen, entusiasme er det helt rigtige nøgleord. Hvordan får vi folk i Hansebelt-regionen her på aksen mellem Hamburg og Femern til at være lige så entusiastiske som danskerne? Bliv begejstret for, at vi vokser sammen i en ny region, Femern-Belt-regionen, hvor der bor 9 millioner mennesker. Her er det fodbolden, der formår at inspirere unge og gamle, store og små, at være sammen om det. Ideen er at bruge sporten til også at skabe begejstring omkring erhvervsøkonomiske spørgsmål. Fyr de virksomhederne. Begejstringen breder sig også på den dansk-tyske familiefestival, hvor der findes en bred vifte af aktiviteter for børnefamilier. Her er noget for enhver alder. Og ja, man skal træne tidligt, hvis man vil være med på banen ved den næste beltkamp. Men tilbage til stadion. Bloggere fra Danmark og Tyskland har påtaget sig opgaven med at lægge begivenheder omkring beltkampen ud på de sociale medier. Beltblogging. Resultatet er et vellykket samarbejde mellem Hanseschule Lübeck og partnerskolen i Vordingborg. Den første dag af turneringen er ved at være slut, og de 3 holdpar, der skal spille om pokalen i slutrunden den næste dag, ligger nu fast. Spisningen om aftenen står helt i de danske gæsters tegn. Og om søndagen handler det hele om familiefest og spørgsmålet, hvem der løber af med sejren af fodboldturneringen. For bliver Beltcup-pokalen i Danmark, hvor et dansk hold vandt turneringen i Nykøbing i 2019, eller kan en af de tyske klubber drage nytte af hjemmebanefordelen? Finalen. VfB Lübeck mod Hvidovre IF. Das Finale des dritten Beltcup 2023.
En thrillerforfatter kunne ikke have fundet på en mere spændende afslutning på turneringen. Alt tyder på en sejr til Hvidovre IF, der har en sikker føring med 1-0 mod VfB Lübeck. Men så udligner Lübeck så sandelig få sekunder før dommeren fløjter af, og stadion på Lomølle går irritabelt amok. En straffesparkskonkurrence må afgøre kampen. Og heldet er med danskerne, som vinder bæltkampen 2022 med et slutresultat på 5-3 over Hvidovre IF og med en præmiesum på 17.000 euro. Et stort tillykke og på gensyn i 2023 i Danmark.